Det gør træner som regel, når bolden ender i kassen. Det er jo kun den russiske Bjørn Trefilov, der bliver stegt også, hvis målen ikke bliver lavet efter hans hoved. Sofie Strangholdt, der er kommet ind på venstre bak fra Randers. Har bolden der. Nej. Den her gang er Gustavsen den anden vej rundt om Ødegaard. Jeg har godt sat ind. Blanco. Oh, ja, der er strafkast. Gul kort til Simone Christensen. Ja. Og den her gang, der lyttede de altså til Kenneth Jensen. De her returafleveringer, rosescreening og et strafkast blev hun snydt for. Isabel Blanco. Katja Nyberg på playmaker-position. Ja. Nu har man sænket ud på venstre bak. Fortsat Østvold på højre bak. Det er godt forsvar. Simone Christensen kommer op og takler Bo Hammerseng. Nyberg igen, der søger afslutningen. Og dobbeltredning, hvad skal man så? Det var længe undervejs, der gik et sus. Kæft publikum. Og Ødegaard kunne bare stå og se til. Bare gået modsat. Forsøg på indspil til Silic. Det er godt igen. Ja, det opfatter vi altså hurtigt, Randers folk. Og tredje scoring af den 32-årige hviderusser. Ja, igen er det altså Dalby, som ligger og fodrer Silic. Det er tredje gang. Det fire her lige knap halvvejs i første halvleg. Og det afspejler meget godt kvaliteten i de to mandskaber. Det er det, vi har set indtil videre. Iveren har der sådan set ikke været noget at udsætte på FC Midtjylland. Hammerseng. Oh, det er godt lavet, Hammerseng. Og så må hun sætte sig igennem på egen hånd. Skudtrussel, som fuldstændig smider Wörth. Det er altså Sofie Strangholdt med nummer 15 på ryggen for Randers. 17-årig bagspiller. Ja. Og her bliver hun altså taklet af kontante Blanco. Og det er ikke hende, hun skal ind og slås med, tror jeg. Og hun ved jo også godt, Blanco er, at det er altså en urutineret spiller. Sætter man sig lige ekstra i respekt. Så mulighed for kontrascoring, og Lene Vild Fruenskov udnytter den. Sikker scoring af 31-årige Lene Fruenskov. Ja, der kunne hun ikke følge med den her gang. Simone Christensen, som ellers har løbet Fruenskov op flere gange. Spillet varmt dernede nu, Ingrid Ødegaard. Men, fine redninger. Men altså får også meget mere hjælp nu af sit forsvar, der er kommet lidt længere frem.
Blanco noget mere bevægelig og noget mere taklende end en Torskov. Oh, ja, så fik hun helt med afslutningen. Det gjorde hun. Rundt om forsvarsspilleren Camilla Dalby. Ja. Maria Sørensen her for flad, og det udnytter Dalby altså. Og viser fremragende skudteknik. Store Alessandro Medeiros, brasilianeren inde i Randers forsvaret. Og første gang i kampen. Ja, Dalby får pause definitivt. Schøberg også ind på bolden her. Rene Schøberg. Ja, et godt spillet. Ja. Og himmerne scorer ind igen. Den her gang fra norske Alene Stang. Ja. God vinderaflevering. Nystvold. Ja, Alene Stang tilbage efter skulderproblemer. Var faktisk klar til seneste match mod Team Tvis Holstebro. Men der måtte hun melde frem med sygdom på dagen. Så det bliver en lidt bøvlet vej tilbage efter sin skade for norske Alene Stang. Soloaktion, Tonne Nøstvold og en god midtjysk periode. Ja, de begynder at få noget mere tempo i sig nu. Og specielt deres forsvar, det er der, de har været stærke. Så lige et par kontraskoringer, så er man med igen. Sofie Strangholdt har det svært. Ja. Blevet afvæbnet, må vi sige. Man spiller frisk til. Identiske scoringsprocenter 53 på begge mandskaber. Og afslutningen Maria Fisker, som har afløst Augustus. Det er altså ved med at angribe Nøstvold, den unge Strangholdt. Her igen, en lettere læster inden, trods alt for Shanna Masson. Så er der altså muligheder i kontrafase. Det er altså godt kommet hjem. Ja, Line Frohsgaard tabte et par løbdueller den anden vej. Her skal Lofon være kvik hjemme. Super returløb. Og godt overblik efterfølgende. Flot aktion. Trine Troelsen ind igen. Ja, den her gang på højre bakke, han får altså skiftet sine folk. Kenneth Jensen. Schøberg, der finder pladsen ind gennem midtzonen der. Ja, de får altså trukket. Det er Troels, der trækker to. Og så bliver der altså plads derinde. De her skudtrusler har gjort ondt ind midt på. Og de var foran med fire, for ikke så forfaldet længe siden. Lige nu. Time out. Vores angrebsspil, nu går de to skridt frem, og lader det som om de er ude at takle, og så bakker de tilbage og stjæler alle indspillene. Så skal vi komme i høj fart, holde afstand, skyde rundt omkring dem. Bolden, hun går med kroppen hver gang, så hold på bolden og træk boldene. Jeg skal køre skærm venstre i angrebsspillet. Spil lægger pres på og spiller Jelena, og så kommer du fuld skrald. Han turløs! Forsvarsmæssigt nu. Det er den der Dalby, når hun kommer ind over. Prøv at gøre det. Vi går det der halvskridt længere frem, og så ramme hende, og så skal vi rundt på de streger derinde, for de ikke får lov at lade det russer. Og hvis det er over i den anden zone, hvor Isa er, ja, så går det skridt længere frem og ramme Dalby, og så skal du rundt på den streg. Det er hende, der har haft indspil. Det er det eneste, vi bøvler med nu. Kontra. Og vi løber Katja Playmaker i kontraen. Maria løber bak derovre. Husk det der! Angrebsmæssigt. Der spiller vi lige et par gange retur igen over til Trine.